Не, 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 не. Марио. Altså folkens, det er Marcus i Lego Gameplay, og jeg har lige startet over 2. Og velkommen tilbage til mere Lego Harry Potter. Jeg har lige startet på over 2 her. Giv mig mad! Du skal ikke knippe din mor, okay? Det der, det er forbudt. Sådan nogle sorte tissemænd, de er forbudt. Ej, det var ikke for at være racistisk, det var bare for at være sjov, men sådan nogle sorte stavle, de er forbudt. Hvad fanden er det? Væk. Tidsmand. Det er en tidsmand. Nej, det er ikke okay. Okay, jeg tror ikke på dig. Du skal ikke gå på Hogwarts. Jo, jeg skal. Fy, skam dig, skam dig, skam dig. Nej, jeg glemmer det. Slap af. Brevene fra mine venner, dem har du gemt. Gå for det. Slap af, eller den røde hoved på min tante. Allah kazam! Oh shit! Oh fuck dig. Haha, farvel. Nam nam. Nu er du død, knægt. Affel. Det skulle holde ham inde. Okay, det kalder man lidt overreageret, det der, synes jeg. Hey, Ron! Du får dig fri, Harry! Jeg er pisse igen. Kom nu, Harry, skøn dig, når han kommer! Okay, så jeg kommer nu, Ron. Bare for at jeg gider altså ikke knippe din søster. Det er jo incest, eller... Nej, det er incest, hvis det er dig, der klipper din søster. Velkommen til Casa del Weasley. Eller... Velkommen til Casa del Weasley. Hvor fanden har du været, Ron? Du skal skamme dig op i verden. Åh, han er lækker, jeg vil knippe ham. Nå, velkommen til Casa del Weasley. Eller Weasley. Jeg kan godt lige bare sådan at hygge mig herude lidt først. Det er noget forkert, men jeg kan lige at gå til en hæve sin kontrakte. Okay, nu går vi ind. Nu har vi haft nok sjov. Box se den spaller. I kan se den spaller. Bam. Vi ses! Find mig, Harry. Og knæb dig, Harry. Jeg kan godt lide at dække bordet her. Det synes jeg er sådan lidt af den must, når jeg spiller det her spil for mig selv. Sådan. Kom lige en lille afbrydelse. Det var bare en lille næse. I kan se, hvor meget jeg har lyst til at have Harry for hende selv. Har. Sikker!
Okay, så er det dig, Harry. Husk at sige Kyle for at komme til diagonalstøj. Okay. Sig Kyle! Oh shit, no! Er det også diagonalstøj? Nå, jeg kom til at sige Kyle i stedet for sige Kyle. Nej, det var dumt. Hvad er fuck, der er uhyggeligt her alligevel? Sig Kyle! Åh, en lille hånd. Der er en lille hånd der. Det sker godt. Nej, jeg kunne spise min hånd. Og jeg får ikke lykkes. Åh nej, han vil voldbolle mig. Okay. Hej Harry. Giv lige min hånd. Værsgo. Tak. Og den lægger sådan. Folkens, jeg ved ikke om I synes det er irriterende. Om jeg ligger stemme til figuren. Nå nej, det kan jeg ikke godt gå, fordi jeg sagde, at jeg ville ikke stemme. Det er smør, wow. Grito! Fuck this shit, I'm out. Åh, er der mere, man skal her? Boom. Okay, folkens, husk det her svær kommer til at få betydning i senere historie. Eller jeg tror i hvert fald det der svær. Tak for hjælpen, her er nøglen. Jeg vil så gerne klippe ham og have en tarmfotograf for alt muligt. Nå, jeg er lækker. Nå, folk smager mig. Åh, piger. Ja, piger. Jeg vil klippe i alt. Ja, men du er min. Giv bogen tilbage. Værsgo. Harry Sweater har vi løst op for vores historie. The conquer conquer kæde. Ja, conquer conquer kæde. Conquer conquer. Ind i muren. Au, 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 au. Haha, jeg har fået muren. Åh, hvad fanden? Er vi i gang med at flyve til Jackass, eller hvad? Hvad fanden? Det er sgu ikke noget, til at være det. Nå, lad os finde et train. Er trainet herinde? Åh, shit, tog efter os. Velkommen til Hogwarts. Hogwarts, Hogwarts. Husk også det her træ, som vi lander i. Nu kommer til at have betydning i tredje film. Ah.
Schuhe. Ja, mein Schuh ist da knackt. ASDF. Ah, det er altså bare for lolleren, det der. Det er lolleren. Jeg kan faktisk godt lide de små skeletter og musikken. Dimension, motherfucker. Oculus Reparo. Ich habe meine Schnitzel. Ich liebe Schnitzels. Mann, Mama, mach mal. Okay. Maume. Kurz. Flyv, min fugl! Du er fri! Flyv, du er fri som fugle! The lols is real. Okay, folkens, det her det er rigtig logik. Bare tag en eller anden støvsuger, som er gennem din skraldespand, og suge en hel masse døde blomster op, så får du sådan her blomst. Det er notes. Jeg prøver at gøre en af fucking elixir. Oh ja, jeg ved godt, hvad vi skal. Jeg ved, hvor vi skal hen. Jeg ved godt, hvor vi skal hen. Okay. Okay, hør efter, unger. Okay, så kan I bare lære at høre efter, okay? Jeg er en at tage headset og sætte de her små mærkelige grimme planter ned i deres sims, okay? Godt. Lol, nu er Harry død, han har et skyde gennem hovedet. What the fuck? What the fuck is on? Holy shit, man. No! No, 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 no! Shame on you. So, can we hunt some mandrakes? Ha ha ha!
Oh, fuck. Get the fuck down. What's up, the man? Like a glitter expert. Oh, fucking like her. Oh, fucking fuck, man. I skal lære dem her. Dræb dem her. Ja. Linoleumstryk. Se, det virker. Linoleumstryk igen. Det dræb dem. Okay? Åh, glitter expert på, hvad er det? I stjæl på. Ja, hvad sker? Efter dem. Knip de små dem så. The Nolium Truck. Let's go, nu kan I komme ud igen. Oh shit! Hvordan fatter man bare sådan ud af ingenting? Oh shit! Ja, så I tre, åndem. Fuck way, man!
har ikke engang sagt, du skulle skyde så meget, mand. Dø så fucking. Dude, fuck mig. Fucking boble. For fuck's sake, Harry. Fuck nu af, Ron. Tak for satan da. Damn, det er så lang tid. Hold kæft. Garrison Speeders? Hvad fanden? Jeg skal holde den med. Hæ? Fuck! Hemmeligheden skal mig blive åben. Ud og blive. Gøy kat. It's a dead cat. Fuck, jeg overrørt til. Okay, folkens, fra nu af, så lad jeg være med at lægge stemme til, fordi det gider jeg simpelthen ikke. Jeg kan ikke få på, hvad jeg skal give. Åh, scheisse. Slut med jer. Nej, det var ikke jeg selv. Det var den sidste sætning, jeg sagde under en cutscene. Eller ikke det, jeg mener, men... Fuck, hvad var det? Det, jeg mener, det var... At det var det sidste stemmelægning, jeg lagde. Så er der Quidditch! De to, der lige kører for os. Jeg muter lige, indtil scenen er slut. Nå. Nej, Hagrid kan ikke med. Hagrid er ikke med. Hagrid, han er sgu med. Yeah!
Jeg havde bange for, at jeg bliver nødt til at slukke her, så... Eller jeg bliver nødt til at afslutte her.
Så jeg vil sige, ses næste gang i Lego Harry Potter. Ses næste gang i Lego Harry Potter. Hej, hej. Nye. Nye.